at vi skal med M2 mod Vestamager. Nej, det er ved M1. Jamen det er lige meget, vi skal bare mod Vestamager. Nå, men der står også M1 for helvede. Vi skal af på Christianshavn, og så skal vi have en fucking bus. Shit, jeg kan købe en billet, mand. Christianshavn. Kan vi ikke godt tage den der til Christianshavn? Jo. Skal vi så ikke gøre det? Det tror jeg godt, vi kan. Okay. Og så skal vi have 2 af derfra. Hej. Må vi være med? Ja, hvor mange dage vil I være med? Jeg vil gerne have alle sammen. Okay, ja, så det er... Jeg kommer også lørdag, så det kan vi lige så godt betale for. Ja. Okay, er det dig? Ja, bare i dag. Hej dig, ja. Og en gul. Tak. Står lak for noget, eller er det bare fordi det er et fedt ord? De gamle lakfabrikker, vi er i jo. Nå, lak som i lak, sko og... Ja, samtlige lakfabrikker, som vi jo holder vores lakfestival. Ja, jeg er så helt med. Derfor. Fedt. Tak for det. Godt, vi har oraklet her. Dr. Ginger Ale. Hvad putter du i en ginger ale? Thanks. Rom og ginger. Må jeg bede om en? Vil du også have en? Okay. Må jeg bede om 2? Kære alle, velkommen til LAK. Vi er utrolig glade for at se jer i dag. Det er en utrolig stor dag, hvor vi skyder LAK-festivalen i gang for allerførste gang. Og det har vi glædet os helt enormt meget til. Vi har arbejdet med festivalen over en lang periode. Den startede med at være en idé og en drøm, og nu involverer den en hel masse mennesker, en hel masse rigtig dygtige mennesker. Og derfor er vi rigtig, rigtig glade for at være her i dag og byde jer indenfor. Lige fra starten har drivkraften og målet bag LAK-festivalen været at præsentere ny, spændende lydkunst i nogle nye rammer i byen. Og derfor har vi valgt at være her på Prags Boulevard 43. Den her fabrik er en gammel Sadolin lakfabrik, og i dag er det et sted for kreativt iværksætteri og projektmageri. Ja. Stedet herude er i sig selv et eksperimentarium for byudvikling og for kunst. Og det har været en stor inspiration at være herude. Det har gjort det nemmere for os selv at eksperimentere og tænke mere åbent og frit i selve idéudviklingen og hele processen omkring festivalen. Lige nu er mange af værkstederne og kontorerne herude sat på standby og i stedet fyldt op med lydkunst. Og nu inviterer vi jer alle sammen til at gå på opdagelse rundt på hele området og opleve LAK-festivalens mange forskellige lydværker og koncerter i fabrikkens kontorlokaler, i kældre, i containere, i skurvogne, oppe i tårnet og udendørs på området. Så derfor allerførst en kæmpe stor tak til hele Prags Boulevard 43 for at vi måtte være her på området, for at I har hjulpet til og givet os plads. Mange tak for det. Også en stor tak til alle tilskudsgivere og fonde og samarbejdspartnere, som har mødt vores projekt med positivitet og velvilje. Og til allersidst og meget, meget afgørende skal der lyde en kæmpe stor tak til hele det enorme hold bag festivalen. Det er på grund af jer, at det overhovedet er muligt, at vi står her i dag. Og det har været helt uvurderligt for os at dele hele det her med jer. Når vi lige om lidt erklærer LAK 2012 for åben, så vil vi gerne byde jer på øl og lakrids til at fejre åbningen med. Klokken 18 vil der være en åbningsperformance på værket Regnskov 2012. Det finder sted herom bagved. Installationen er lavet af en gruppe kunstnere på en 6-dages workshop op til åbningen i dag. Og installationen er et remake af David Tudors Rainforest-værker fra 70'erne. Ja. Jeg erklærer hermed LAK 2012 for åben.
nogle smadrede flasker. Ja, det her sted hedder PB43. Det står for Prags Boulevard 43. Ja. Og det er sådan en forening, der holder til, som bruger det til alt muligt. Og vi har så bare lejet os ind og laver festival. Og forsvinder igen. Hvad for nogle installationer skal vi så se i dag? Gå over og se den der regnskov lige derinde, her kl. 18. Den er ret sej.